Nej. Skal du filme mit ansigt? Det må jeg gerne. Hvis du filmer mit ansigt og lægger det ud, så bliver du sigtet for... For hvad? Ja, for lagt det ud på internettet. Det må du ikke, hvis vi kan genkendes. Der er ikke nogen lov imod at filme politiet. Nej, men for at lægge det ud, er der på Facebook og så videre. Det er... Hej. Ja, tidligere kollega. Jeg må gerne filme politiet. Jeg har ikke hjemmel til at forbyde bare at filme jer. Det er fint nok. Du må have en god aften, ikke? Ja, tak lige måde. God aften. Ja, tak. Lige måde.